Det har været vores udgangspunkt, at vi ville have en organisation, politisk kamporganisation, som hver anden med det formål gennem valg at tage magten i det land. Og det er det mål, det er den taktik, som jeg fortsat mener er den eneste, der med nogen rimelighed kan forsvares i den givende situation. En anden sag, der oprører mig, og som er fremme i medierne i tiden, det er om denne 11-årige tyrker, som nu skal udvises, fordi ja, hans far kom herop, hans far i gåseøjne sandsynligvis, kom herop som gæstearbejder. Ikke? Og da han så havde været her tilstrækkeligt længe til at se, at dette her var et godt sted at være, selv når man var blevet arbejdsløs, og måske var på bistanden, så fik han så familiesammenføring. Og der oplyste han, at han havde en kone og et barn, og det var jo udmærket. Han fik kone og barn herop. Og bare det kedelige ved det, at der kom kone og to børn lige pludselig. Og lige pludselig havde han altså fået to børn, ikke? Hvor det er den ikke anmeldte, altså var ældre end den, der var anmeldt. Og det var jo lidt mærkeligt. Så de danske myndigheder sagde, at det er nok ikke hans barn. Det er jo forståeligt. Der var i den forbindelse et interview selvfølgelig i fjernsynet med de stakkels forældre, hvor faren sagde, jamen hvad skal vi gøre, vi kan ikke undvære ham. Og jeg synes, det er helt fint, at de ikke kan undvære ham. Men så kan de tage med ham til Tyrkiet, kan de. Demokrati appellerer til de laveste elementer i befolkningen og til de laveste instinkter i de laveste elementer. Og hvis vi nogensinde skal komme i den situation, at vi skal være flygtninge, så er der ingen steder, vi kan flygte hen. For her har vi simpelthen bærmen i samfundet. Bærmen. Vi har demokratiets produkter her. En masse rådløse unge mennesker fra hjem, som går for at være gode, givetvis, men som jo ret beset nøgteren og objektivt betragtet er dårlige hjem. Og de har jo set, at det eneste, der betaler sig i det samfund, det er vold. Det er hærværk. Det er lovbrud. Man så det allerede, da pøbelen besatte en kaserne, intet mindre vel, end en kaserne, forsvarsministeriets ejendom, som forsvarsministeriet ikke selv kunne forsvare, og så ville de bilde også ind, at de kan forsvare land. Og de fik lov at blive der, og nu skal de lovliggøre os. Ikke? Og dette udskud, som med en elefanthue over hovedet kalder sig besætter, de kan altså holde store dele af København besat. Og det kan gøre ved politiet, hvad de vil, og det er ikke, fordi politiet ikke kan tyre dem. Men det er, fordi vi har en flok politikere, som hører til en arbejdslejr. Ja. Hvor de kan lære. Ja. Dette er nedbrydende for lov og orden. Det er nedbrydende for alle de mennesker, der i dagligdagen skal følge loven. Det er nedbrydende for alle dem, der kører for stærkt og bliver fanget. Ikke? Det er nedbrydende for alle dem, der bliver slæbt i fogedretten, fordi de ikke kan betale deres købmandsregning, fordi deres folkepension ikke er noget værd. Ikke? Det er nedbrydende for dem at se, hvordan denne pøbel kan te sig som herre. Ikke? Og så samtidig skal vi høre på, at det er os, der er voldelige. Hvor volden kommer fra i det samfund, det har vi dog for pokker vel fået at se for nylig. Det er der, volden kommer fra. Og hvis der ikke er nogen fra myndighederne, der vil bryde det der tyranni, så er det altså os, der skal gøre det. Fordi hvis vi ikke gør det, så har vi heller ingen mulighed for at yde noget politisk arbejde. Så vejen går altså igennem en udrygning eller en smadring af besætbevægelsen. Ja!
er flere tusinde mennesker samlet på gaden i København i protest mod politiets rydning af Brorsonskirke på Nørrebro i nat. Det kom til voldsomme sammenstød, da politiet rykkede ind for at hente de afviste irakiske asylansøgere, der i 3 måneder har søgt tilflugt i kirken. Lige om lidt får de reportagen fra nattens begivenheder i København. God aften og velkommen til 19-nyhederne her på TV2. Allerførst skal vi direkte til Nørrebro i København, hvor en større demonstration til støtte for de anholdte irakere altså finder sted lige nu. Heidi Gulager. De sidste demonstranter, de er netop på vej her fra området foran Brorsonskirken ind mod Christiansborg Slotplads. Og det er altså i alt en demonstration på 2 kilometer, der er på vej gennem byen. Rydningen af Brorsonskirke begyndte kl. 01.30 i nat, da politiet gik ind i kirken på Rantzausgade på Nørrebro i København. En time senere, altså 02.30, blev kvinder og børn eskorteret ud af kirken. Og herefter blev 19 anholdte irakiske mænd ført ud til en ventende bus. Mellem kl. 3 og 4 forsøgte ca. 300 demonstranter at forhindre bussen i at forlade området, og det var altså det, der førte til de her sammenstød. I dag er irakerne rystede over oplevelsen i nat. Brorsons kirke her til middag. Flere irakiske kvinder er vendt tilbage for at hente deres egen dele. Alle rystede over politiets aktion. Denne kvindes søn er blandt de anholdte. Billederne viser, hvor voldsomt tingene udviklede sig uden for kirken, men det hele startede ved 01:30, hvor politiet her er på vej ind i kirken. Her sov Media Karses med sine 2 børn. Min kusine, hun kalder på mig og siger, Media, kom op, kom op, de kommer politiet. Jeg tror, de drømmer. Jeg ikke tror, det er rigtigt. Irakerne søgte efterfølgende tilflugt i selve kirkerummet, og billederne her viser, hvordan mændene barrikaderede sig over for politiet. En rystende oplevelse fortæller en af de sympatisører, der var til stede. Folk gik rundt i bare tæer i Glasgow, og der var børn, der tissede i bukserne og skræk. Jeg har ikke set, som jeg har set i går. Jeg tror, jeg kan aldrig ikke sove igen. Det kan jeg ikke. Kvinder og børn blev først diskuteret væk, og efterfølgende anholdt politiet 19 irakiske mænd. Men flere hundrede demonstranter forsøgte at forhindre politiet i at køre væk med irakerne. Det udviklede sig til voldsomt sammenstød. 5 demonstranter blev anholdt. Politiet førte sig unødigt hårdhændet frem og uhørt hårdhændet frem. Alle, der var her, var chokerede og dybt forundret over, at det skulle foregå så brutalt, som det gjorde. Først med hjelme og skjolde inde i kirken over for små børn og gamle mennesker, og derefter ude på gaden, hvor folk sad ned for at blokere gaden. I dag ved Brorsonskirken er alle rystet over nattens aktion. De forstår ikke, hvordan det kunne ske i Danmark. De anholdte irakere befinder sig lige nu i fængslet Ellekilde ved Sandholmlejren. Præsten i Brorsonskirke, han hedder Per Ramsdal, han havde ikke troet, at politiet ville rykke ind i kirken. Han deltager lige nu i den demonstration, der finder sted i København, og her talte min kollega Heidi Gulager med ham for kort tid siden. Jeg kom til at gå over i kirken under selve aktionen, og der ser jeg så, at alle irakerne har samlet sig op ved alteret i kirken, lige under billedet af den korsfæstede Jesus. Og så står de der som en slags nutidig korsfæstede med babyer på armen, og så er der fyldt af kampklædte betjente i hele kirken. Og det var så voldsomt at se, fordi vi jo er kommet til at kende de her irakere i løbet af de sidste 3 måneder, hvor de har boet i kirken. Så for os er de ikke mere bare en asylansøgning. De er også mennesker i kød og blod. Og det var virkelig voldsomt at se, at politiet vælger at lave så hæftig en aktion. Men var det ikke, hvad man kunne forvente? De har jo siddet inde i kirken og nærmest ventet på, at de skulle komme, politiet. Altså hele tiden har regeringen jo sagt, at loven siger, at man kan gå ind og hente min kirke, selvom der er en uskreven lov om, at kirken er et fredhelligt sted. Men jeg havde ikke troet, at politiet ville bruge den metode. Og hvis de gjorde det, ville jeg have troet, at de gjorde det på en fredelig måde, og ikke med mange, mange, mange kampklædte betjente. Du møder massiv kritik i dag, blandt andet fra Langballe, som siger, at du har misbrugt dit embede og kompromitteret dig selv ved at gå ud her nu. Hvad siger du til den kritik?
Jamen det er jeg fuldstændig uenig med ham i, fordi at jeg mener ikke, at jeg misbruger mit embede. Jeg mener tværtimod, at jeg nærmest opfylder mit præsteløfte, hvor jeg har skrevet under på, at jeg vil arbejde for kirkens budskab om næste kærlighed og retfærdighed. Det er ikke kun præsten i Brorsundskirken, ham vi hører lige nu, der er rystet over, at politiet for første gang i nyere tid er trængt kampklædt ind i en kirke. Også flere politikere fordømmer aktionen. Uværdigt, uanstændigt og udansk. Sådan lyder kritikken fra flere politikere, efter at politiet for første gang i nyere dansk historie i nat ryddede en kirke for mennesker, der havde søgt ly. Det her, der skete i nat, det overskrider enhver grænse for anstændighed og medmenneskelighed i vores samfund. Det er kynisme af aller værste skuffe. Jeg synes, det er kynisk. Jeg synes, det er iskoldt. Jeg synes, det er med til at sætte en plet på Danmark, som vi ikke behøvede. Jeg synes i virkeligheden, det er lidt skamfuldt, det vi oplever i nat. Nu bliver de så flyttet til et andet sted i Danmark, og så spørger man sig selv, var det virkelig så nødvendigt, at man sendte så meget politi ind midt om natten for at påføre de her mennesker endnu et traume? Integrations- og kirkeminister Birthe Rønn Hornbech lader sig slet ikke påvirke af kritikken. Det er jo klart, at afviste asylsøgere, de skal hjemsendes, og de kan selvfølgelig ikke få en særbehandling ved at gemme sig nogen steder. Men skal det foregå klokken 1:30 om natten, mens der ligger børn og sover? Det skal i hvert fald ikke foregå, hvor der er mange mennesker på gaden. Hun peger i stedet på, at hele balladen skyldes dem her, demonstranterne, der samlede sig foran kirken i løbet af natten. Det, at der er nogen, der kalder det for uanstændigt og uværdigt, og der er øjenvidner, der siger, at børnene tissede i bukserne af skræk og sådan noget, gør det indtryk på dig? Det er jo de autonome ballademager, som gør dem angste. Det er da klart. I den konservative top har man mere ondt af politiet end af irakerne, der i nat blev tvunget til at forlade deres midlertidige logi på Nørrebro. Jeg har først og fremmest ondt af det med de politifolk, som heroisk har sagt, at vi skal nok udføre den her opgave. Jeg tror ikke, det er særlig nemt at være politimand eller politikvinde, og så gå ind og også bruge ens fysik på at sikre, at de lovlige og gyldige beslutninger, som myndighederne har truffet i Danmark, de bliver ført ud i livet. God aften, justitsminister Brian Mikkelsen. Politibetjente i en dansk kirke, er det en værdig løsning på sagen om de her irakiske asylansøgere? Det er bestemt en værdig løsning. Vi lever et retssamfund, hvor man skal overholde landets love, landets regler. Det er de afviste asylansøgere jo tilsidesat, og man kan jo ikke sådan bare plukke ned for træet, hvilke love man synes er rigtige, og hvilke der er forkerte. De er jo vedtaget i Folketinget. Så politiet gjorde det rigtige ved at gå ind i kirken, tage fat i irakerne, der var efterlyste, og så sørge for, at de kommer på et fly hjem til Irak. Men kritikken havler jo altså ned over politiet og den måde, som den her aktion foregik på i nat i dag, der bliver brugt ord som, det er alt for voldsomt, det er kynisk, og det er iskoldt og udansk osv. Det, at politiet vælger at gå ind i kirken midt om natten med det resultat, at både kvinder og børn bliver skræmt, er det værdigt? Ja, det der er udansk, det er jo, at demonstranterne, besættyperne, de autonome medløberne, der var foran kirken, brugte til at angribe kirken. Jeg synes, politiet valgte den rigtige fremgangsmåde, strategi ved at gå ind om natten, hvor der var mest mulig ro, mest mulig sandsynlighed for konfrontation, for ballade. Det var jo politiets opgave. Og så gik man stille og roligt ind og valgte ikke at tage kvinderne og børnene med, men kun de 19 afviste asylansøgere, som havde fået prøvet deres sag ved alle instanser, og nu skal på vej hjem til Irak. Så jeg synes, politiet har håndteret den her sag godt. Men tv-billederne taler jo også deres tydelige sprog, Brian Mikkelsen. Vi ser på gaden på Rantzausgade i København nogle voldsomme optøjer, og vi ser også nogle betjente, der trækker deres stave. Prøv lige en gang at se det her klip, og så kan vi tale sammen igen lige om lidt. Det vi ser på billederne her, det er blandt andet den kvinde, som nu ligger herned og får hjælp af en bekendt. Hun bliver slået. Vi har talt 8 slag med en knippel af en politibetjent, mens hun prøver at rejse sig op. Er det et stykke professionelt politiarbejde, synes du? Jeg kan jo ikke kommentere den konkrete sag. Vi lever heldigvis i et demokratisk samfund, i modsætning til mange andre samfund, som man kan klage. Det, man kan sige til den her situation, det er, at politiet selvfølgelig søger at undgå ballade. Men man har nogle autonome typer, nogle demonstranter, som vil konfrontation med politiet. Og de her asylansøgere tilsidesætter jo vores love, vores regler,
Hvis der var andre forbrydere eller eftersøgte, der var i en kirke, så måtte politiet jo også ind og få fat i dem. Og det synes jeg, politiet har håndteret på en professionel måde. Og hvis der er nogle konkrete sager, som den, I nævner her, så må man jo klage til statsadvokaten, og så må statsadvokaten se på det. Men politiet udfører deres opgave for at sikre, at loven bliver overholdt i Danmark.